Godt hvad jeg sagde i min sidste video, det var sidste gang, men jeg kommer så til at blive ved med at lave videoen til at ramme overliggeren. Det kan være, at jeg laver 100 videoer. Jeg er ligeglad, jeg skal bare ramme den fucking overligger. Så er du klar? Nu prøver jeg at lade være med at være så presset, fordi... Bro, what the fuck? Hvordan er der ramme den ikke? Man skal bare være helt afslappet, du ved. Og så skal man bare... Chip. What the hell, bro? Prøv igen.